Jeg blev toer i kvalen sidste år, og styrtede sig i finalen. Snabel af Alexander M. Larsen. Bra. Kommer til at stå her. Ja. Fedt. Og så derudover så har Alexander hjulpet mig hele formiddagen med at lave produktvideoer af alle de ski, jeg kører på, og mine douchebags. Det er den 26. december, og jeg har lige fået min julegave. How you doing? You all went to high school, right? Nu har jeg tabet sådan en stykke af en gul svamp herind. Det er og den har jeg så skåret over, smidt den her væk. Så mangler helen, ikke? Så ovenpå. Sådan der. Og filmer den! Nej, men det er også bare for at vise, at vi er ude og stå på ski sammen. Åh, det sneer! Yay! Åh, det sneer. Og jeg har rigtig ondt i min hæl. Så det er bare det der lortetester, men Laila, hun giver den bare fucking gas. Det sejler! Det sejler, mand. Det hele sejler. Du kan pulle. Men vi har det sgu sjovt, mand. Ja, for fanden. Det er heller kun om at have det sjovt. Jeg skulle have haft min ukulele med. Ja. Meget gamle dame, der bor her, hun hænger bare ud stadigvæk. Hun er lidt ensom, tror jeg. Men det er også meget hyggeligt. So I'm the bodyguard, making sure that the deal goes down, you know. Making sure that your woman gets them. Yeah. Ej, hvor er fint. Hvor er helt vildt. Ja, rigtig kommet på besøg hos Trine igen. Og det er rigtig, rigtig hyggeligt. Nogle er på skiferie, andre er på druk. Nogle prøver at kombinere begge på en gård, så... Det er virkelig stramt lige nu. Er det fedt at være i skibåms? Det er dejligt. Nu skrider jeg bare hjem. Og så kommer jeg tilbage, når fødderne virker. Så er jeg sgu i København, og det er snevejr. Det er nok. Rasmus, hvad laver du her i Danmark? Det er seriøst. Det er 2 år, mand. Det er 2 år, der er sgu indgivning til den her gang. Det var også derfor, man bliver sådan lidt frustreret. Det var Mogens.